Hej, jeg hedder Mette. Jeg er 22 år gammel. Jeg er flyttet til Aarhus for at studere sygeplejerske. Nu er jeg startet i AGF, en fed klub, hvor jeg er nede og spille håndbold, som jeg har gjort lige siden, at jeg var bitte lille. Jeg har altid stået på målet, ligesom min mor. Og indtil nu har jeg også spillet på hold sammen med hende, så vi har været rivaler. En god gang mor-barn håndbold, som man kalder det. Jeg er en smidig målmand. Jeg kan få benene på nakken.